I dag er det en fødselsdag. What's up, somebody? DJ Dizzle. Jeg skal lige holde ved, fordi jeg kan mærke, at rytmerne de banker. I'm gonna set shit right now. I er Boston på en befærds gerning. Kom, rock og roll. Hey, der er noget, der falder ned. Hvad er det? Det er brand. Hej. Hvad? Fanden i helvede i fucking satan foregår der? Nej. Hvad er det fucking film? Jeg har lige fundet noget. Hovedet på sådan. Jakob, ja, hey.